Høflig synes du selv, du er fra 1 til 5? Fra 1 til 5? Du selv, du er fra 1 til 5? 1 til 5? Hvor høflig synes du selv, du er fra 1 til 5? Altså jeg bestræber mig på at være høflig. Ej, 4. 5. 5'er. Hvor høflig synes du så andre folk er? De fleste er da også rimelig høflige, synes jeg. Ja. Hvor høflig synes du så andre folk er? Hvor høflig synes du andre folk er? 4. Okay. 4. 3-4 stykker. 4. Okay. Hvor høflig er folk så på internettet? Der skal være ærlig og tilstå, at det ved jeg faktisk ikke, for jeg er ikke selv på internettet. Okay. Hvor høflig synes du så andre folk er inde på internettet? Altså Facebook? Ja, og YouTube og Twitter og alt muligt. Sådan helt generelt, det er svært at sige. Det kommer nok lidt an på. Ja. Altså, måske også, hvordan man opfatter høflighed. Ja. Alt efter, hvor vant til at bruge internettet man er, for eksempel. Ja. Og måske også, hvad alder man har. Jeg tror, det er noget med alder at gøre, hvor høflige det er. Ældre mennesker er høfligere end yngre mennesker, synes jeg. Ja. Hvor jeg bevæger mig på internettet, der vil jeg sige 4. 3. Ja, det er omkring. Okay. Men jeg har også arbejdet med unge mennesker, og der vil jeg nok sige 2. Okay. Hvor høfligt er det så at tage sin mobil op, når man sidder og spiser sammen med andre? Nej, det er ikke så høfligt, synes jeg. Hvor høfligt er det så at tage sin mobil op, når man sidder og spiser sammen med andre folk? Hvor høfligt så er det så at tage sin mobil frem, når man sidder og spiser sammen med andre? Det synes jeg... Det kommer igen an på, om det er en eller anden direktør, der sidder ved bordet og skal have vigtigt at tage telefonen. På 0. Det er uhøfligt. Okay, synes jeg. Så det er en eger. Det er i hvert fald 1'er, ja. Det er uhøfligt. Okay. 1. Ja, tak. Det var Ha' en god dag.